Sonet af Georg Brandes. Som en sonet du skriver, var hint møde. Ja, du har ret, du elskede, som en strøm, en tonerislen, vellydsrig og øm. Og kort og skarpt begrænset var det søde. 10 ord som smelte, tårer, suk som gløde, er ved mod fødte smil, den særlige drøm, ved sprog af kys, der hedt i purpursøm, hals, bryst og skuldre, farve flammerøde. Alt dette svulmende sig sammenfletten til dobbelt samklang, der i afskedsstunden dør hen i triklang. Det er jo sonetten. Hør rytmen glide skønt i spænding bunden. Den knuger, skønt den kommer ej af pletten. Rim imod rim, som kys i kys på munden.